Selvom skrivepensel og skrivestok langt fra er hverdagsværktøj, kan færdighederne og teknikken overføres til andre maleopgaver. For at lette arbejdet med beskæring er det vigtigt, at farven har den helt rigtige konsistens, og at penslen bliver helt fyldt med farve. Der findes forskellige håndstillinger. Her kører langfingeren oven på stokken. Andre foretrækker denne håndstilling. Her bliver stokken ført mellem langfinger og ringfinger.